Og igen, så er der plads ind til Seedorf. Kroket. Så er det lige før i weekenden. Frispark, det er absolut sidste mulighed, hvis Niller skal nå det her. Eller skal han have sin femte 0-0-kamp i Superligaens anden sæson her. Det bliver voldsomt. Ja, det bliver det. 0-0 altså mellem Niller og Mudi. Resultater om en, okay, jeg kan måske gå ind og gøre en forskel. Åh, det er godt det her. Spille. Så var det der lidt tilfældigt. Og så dukker ned. Lige for fuserne. Scorer sit første i Superliga-mål. Karabacak, og så har han meldt sig på banen i Superligaen. Det her den også. Der, den det rammer der. Ham i hælen. Og så dukker. Ja. Og så her. Mulit løber ind. Så sker noget farligt her. Så er det bare. Kan man ikke udgå. Udligningen. Neymar var det, der vinder den hovedstødsduel. Don't hate the player, hate the game. Den spillestil der har jeg ikke så meget respekt for. Jeg er ved at falde i søvn. Jeg hader folk, der spiller sådan der. Men igen, det er ikke noget personligt. Det er bare den måde, spillet kan blive spillet på. Ja, han er lidt efter din måde at spille spillet på. Hvad siger du til det? Hvis vi tager udgangspunkt i nogle professionelle fagfolk, FIFA-spillere, så er der nogen, der både spiller meget boldbesiddende som jeg, og så nogle andre, der spiller meget direkte. Der er gode eksempler på derude, det vil sige, at jeg ikke er den eneste i havet, der spiller boldbesiddende. Der er også mange andre fisk. Yes.